På banen har vi nu Steinkol K med Mia Riise, og de starter med minus 40 point. Og det er jo den førende rytter, vi har, eller ekipage, vi har på banen. Og der er faktisk plads til et nedslag. Så godt og vel. Ja, der er plads til 2. Det skulle jeg ikke satse på. Det er godt. Ja. Det kan være, vi også det er rigtigt. Hun er den sidste rytter, så går der et kvarter. Resultatet Steinkol K og Mia Riise blev en flot 0-runde, og derfor fastholder slutresultat på minus 40. Og det er vinderen af klassen. Om et øjeblik, så har vi de øvrige placeret. Så,